Godt, Magnus! Bare kigge på det skærme, kig på bolden! Kom nu derind, drenge, opmærksom! Få hætte bolden væk! Kig på bolden, kom drejer! Og vi skal være klar til anden bolden! Ja, det er fint. Vi vil gerne skyde derudfra. Kom, kig Niki. Tag lidt mere op ad Niki. Han er deroppe. Men du kigger for meget ned på din tæer, Niki. Du er nødt til at kigge frem, når han er helt alene heroppe. Du kigger kun 2 meter frem. Tak sammen! Den kommer ud, Bray. Det er dig. Den kommer ud. Tak sammen. Træk ud. Godt spillet, Albert. Du har dømmet helt kampen i gang! Godt spillet. Ja, rigtigt. Og videre. Vi skal vinde! For satan! Men han er rigtig tur nu at kigge fremad og vente med bolden. Kom Magnus her ud i det rum. Lige dernede. Der. Magnus ud i rum. Yes, rigtigt. Og så er der der også, så vi er med i. Kom nu afsted ind. Kører nu mod mål. Vende, vende. Bare bliv ved, Stalo. Bare bliv ved. Vi skal vinde den der. Gå rigtigt. Kig op. Kom. Falde, falde. Bare fald. Opmærksom falde. Magnus eller Albert møder og vente på ham. Vente. Så ind igen. Kom Albert. Skyder du bare, skyder den! Der er målspark. Kom igen. Kom op. Taler på. Kom. Kig op, den er fri. Kig op hele tiden. Lad du være at kigge på støvlerne. Kom Albert ind bagved. Albert den anden vej ind bagved. Så er der kom herop. Rigtigt. Kom nu omkring her. Spil bare igen. Spil bare. Yes, der. Så kom ind og støtte. Gør det hver gang. Kom så. Kalle, kom! Rolig! Stille! Spil bare! Kom Magnus ned bagved i rum! Magnus, spil rum! Og vende! Vend! Yes, sådan! Albert, kom ind i rum igen. Vi skal ind og få bolden. Og så ud på kant! Ud på kant! Yes! Vi var ned her. Kom, kig her. Rigtigt. Udfordrer. Okay, jeg kan ikke se, om den er. Kig på bolden. Kom, tag den fra ham. Kom igen, Moder. Pray, tak den der ind, Pray.
Kirke! Kom op her! Er det okay? Fint spillet her før, drenge med. I kommer i rum hele tiden. Midtbaner ud bag ved kant og så videre hele tiden rundt i løbet. Du er mindre end dig. Sådan. Rolig, bare vente. Vi møder ikke før der. Bare vente på dem. Magnus, vær klar til at støde op Albert ned. Yes. Fint. Støde lidt op igen. Rolig pæt, lige på midten. Vi kan ind under, Magnus. Godt det der, godt dækket. Ja, der er ikke noget. Kom igen, videre. Der er ingenting, du rammer bolden igen. To mand! Drenge, Markus, kig efter Kirke! Ja. Kig på bolden! Flyt ham derind, Jonathan! Ja, væk! Det er godt dækket, Niki, før. Drenge, op i tempo igen! Kom nu! Kom så! Han kigger slet, han kigger ned på hans tæer hver eneste gang. Og spille her, kom her, kom! Drenge, pas højt nu, de passer. Kirke, kig nu op ad banen, ikke også, inden du gør noget. Ja, hjemad, kom drenge, det er de andres, kom på plads, kom hjem. Henrik, helt op, Henrik, kom nu! Kig op og ud af. Vær opmærksom. Dæk lidt herovre, Brian. Dæk lidt herovre. Vil du ud nu? For helvede, mand. Og kig op, hvor de er, hvis der er pres, så spark langt. Godt spillet. Du har lækker den af, Lyne, kom! Godt, tag den for, du vent. Hurtigt, kom med det. Især, kom. Især, kom. Lige over, vær klar, Henrik. Sådan. Simon, gør dig klar. Hvor er Simon? Simon, gør dig klar også. Bare spille. Spille, drenge. Bold. Nu er Henrik selv. Spil bare igen. Magnus, kom en tur. Pray, du går ned på midten. På midtbanen ved siden af Albert, ikke også? Vi venter lige. Simon, 5 minutter. Spil ham hurtigt, kom!
Kig på det, han må ikke få lov. Godt dækket. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kig på bolden i stedet for, ikke også? Nej, kig op her. Ind og dække. Markus, kom med ind. Markus, kom med ind. Kom nu, Markus. Hæt den væk, drenge, få den clearet. Kom på plads igen. På plads. Ind på midten, Bray. Albert bagved. Kom, Især, kom. Yes, bare tag den med. Ej, Især, kom nu, ikke alt det der fis der. Især, ikke alt det der. Vel, tag det til dig og spil fodbold. Så er det faktisk vores bold, der er blå, der rammer der fra ud. Ja, men det er ligegyldigt, om det ikke er meget. Især, dæk midten der. Kom bare, Især, stille roligt med op lige på midten. Kom ind og samle, Albert. Ja, det må de gerne, drenge. Bare blive med at dække op på den der måde, det er fint. Albert faldt ned og faldt i rum. Nej, ind i banen, Albert. Indad bagved der. Ned bag bolden, Sture. Kom. Godt play. Kom nu, gør ikke noget, så giver ikke noget mere. Det er dig, Play. Ud af ham. Yes, rigtigt. Udfordrer. Hjælpe. Ja. Spray, du sparker den der ind mod målet, ikke også? Simon! Helvede, Især, kom nu! Stå rigtigt! Skub op på! Stå rigtigt, kom! Det er dig, Albert, eller Især? Kom bare, Især. Husk nu at kigge fremad, ikke på tæerne. Bevægelse, Albert! Det er godt, det der. Det er vores, det er vores. Nå, på plads, kom, på plads. Så klar, sig. Næste gang. Nej, ikke to, der falder på, om en går på. Godt, vi skifter lige dommer. Markus, kom en tur. Gør det godt, Ross. Kom.
Og så ny position, Simon. Du tager en. Nej, Frey, ikke på tæerne! Ja, rolig. Frey, aldrig på tværs, Frey. Der skal vinkel på bold, ikke på tværs, lige igennem midten. Det er en dødsbold. Aldrig spil den. Spil med vinkel. Rolig, den går ud. Videre, den er ikke ud. Fat i. Kom. Snakke. Og kom. Afsted, Simon, bare direkte. Kom. Lundet. Kom med ned. Kom, Niki og jeg. Kom, møde. Og skub op på, Frey. Ja, rolig. Rolig. Og der må man ikke skyde fra midten. Og med at støtte igen, Albert, på anden bolden. Støtte. Modsat, Simon! Simon! Simon ind i rum. Sådan. Albert igen! Albert igen! Rolig! Og vende! Sådan der! Tag det ned! Igen, han er derinde igen. Vende! Kom Simon ned i rum. Ja, så er det den anden. Det er vi bare frispark. Vandbolde, er klar, Isager! Spil bare, Frey! Kom, Isager, kom! Kom der, Isager! Og næste, kom! Der er frispark hver eneste der. Der er løber bare hver eneste der. Så er der frispark. Ja, frispark på en. Videre! Videre! Kom nu videre der! Videre! Roligt! Spil bare! Vi skal kunne spille os forbi dem. Simon falder herned. Så Simon, du har stadigvæk. Kom, Henrik! Godt, Frey! Godt, Simon! Kom nu derind, han kommer jo! Ja, der er heller ikke noget. Videre! Kom ud af, kom afsted! Kigge på Isager, Isager, kig på bolden! Isager, det er fandme ikke særlig godt, du. Kig på bolden. Kom, vi skal have fat i den der. Og ned igen, altså. Hvor er det ærligt, der ikke er nogen, der taler sammen dernede. Niki! Du kan godt snakke, du kan godt sige noget. Det er utroligt, mand. Det er simpelthen... Jeg forstår det ikke. Vi kan ikke sige det. Godt se, der er en, der er ved at få den i hovedet, og han ikke kan nå den. Han siger ikke noget. Der er ikke noget, man siger, når han vil holde den. Den skal nok blive ved. Okay.
Jonathan, prøv at gøre det lidt hurtigere, vend. Det ser meget langsomt ud. Prøv at gøre det lidt hurtigere, vend den tilbage til Kirke. Spil hurtigere med bolden. Langs jorden. Albert i tilbud, ikke også? Albert er der. Nej, det er han ikke længere, så er vi herude. Så er vi især om bag ved os. Rolig, kig på bolden. Kom den der støtte, Simon, ind omkring. Hold fast. Hallo, drenge! I må ikke stå på hælen dernede, kom! Kom med op, Craig. Rolig, Isa. Balle, Isa, kom. Følg med, Albert. Træk helt ud. Og spil bare en Craig, fald ned. Ja, der skal være rum der. Kom! Spille! Albert igen, spille! Kom så nu! Kom! Simon, bare afsted. Bare kør ned og udfordre ham. Bare kør ind og udfordre ham. Øj. Ja, godt, Simon! Simon, det er gerne vil have, ikke også? Det er sådan, jeg vil bare gerne nu bare udfordre, ikke også? Det er okay. Bare gør det hver gang. Godt, Simon. Lisa, bare vente, kom herover. Skal det være lukket? Kom ind under igen. Kom ind under igen. Spil op på, Craig. Ja, det er Godt, Jonathan, der er frispark. Jonathan, det var vores, der er frispark til dig, ven. Bare spille. Niki ud. Niki ud. Albert eller Craig. Bare bliv ved med at spille trekanter rundt. Albert, Craig, tilbyder jeg igen. Godt, drejer. 10. Nej, ikke 10 lige stille her. 10 lige stille her. Der er hjørnet. Har de følger igen? Det er godt derinde, Roskilde. Det er rigtig flot. Kig på bolden! Fald færdig, så op i fart, op i fart, op i fart! Og så udfordrer! Udmærket! Niki, bliv tilbage. Vi bytter næste gang. Kom nu op og hæt den ind.
Ja, udmærket. Falle, kom, Falle! Det er dig, Albert. Især ned på midten. Der skal du være, Især, kom. Sådan. Stå rigtigt igen, drenge! Stå rigtigt! Kom bare, Bray! Især er klar til at støde på herovre også. Kom bare, Især, kom! Kom bare, Simon! Kom bare, han må ikke få lov nu! Bray, du går på! Kom, Bray! Og støtte, Albert! Kig på bolden! Især ned! Godt, Især! Frispark, ja. Godt der, Især! Godt arbejde! Tak, Især! Kom her! Spille! I står dernede, 3 mand! Højt ben. Giv mig det videre, kom! Afvente roligt, bare vente på dem. Lidt indad, Simon, så du kan tjekke om lange bolster. Ikke så langt ind, bare der. Det er de sidste minutter. Kom, vi har gjort det rigtig godt. Kom. Kom, Simon. Kom, Især, vær klar på den næste. Simon! Eller Frey. Ja, rolig, kom. Så kom ned i banen, Simon. Så kom ned i banen, kom. Og Albert, spilbar, kom. Simon, det er helt rigtigt løb, ikke også? Det er rigtig godt lavet. Og kølig afslutning, det er flot. Samle stadigvæk! Og bliv ved med at gå opmærksom, stå rigtigt ved de blå! Ville! Vende! Bagved, om bagved Især. Ja. Kom derind, Frank. Godt, Simon. Rolig, Især. Det er fint. Der er rolig. Gå rigtigt igen. Kom nu! Sådan. Kom med op. Og tal sammen, drenge. Altid tal sammen. Simon, opmærksom. Spilbar. Vær spilbar, Albert. Vi skal kunne spille. Ben i banen, nu. Kom! Bastian, har du ikke hvad med de andre? Jeg vil sådan en her til. Nå, jeg kan godt lide det. Jeg skal læse. Der tog det er til hånden.